er en fabrik. På fabrikken arbejder de 3 arbejdere her. De er utilfredse med deres arbejdsvilkår. Det kan fx være deres løn eller deres arbejdstider. Derfor er de begyndt at strejke. Det her er deres arbejdsgiver. Han er utilfreds med, at arbejderne strejker. Derfor laver han et lockout. Det vil altså sige, at hverken arbejdsgiveren eller arbejderne er villige til at samarbejde. Det er regeringen utilfreds med. Regeringen mener, at arbejderne og arbejdsgiverne tilsammen har lukket hele arbejdsmarkedet ned. Derfor forlanger regeringen, at arbejderne og arbejdsgiverne i fællesskab finder en løsning. Løsningen bliver septemberforliget. Det er en aftale om, at arbejderne og arbejdsgiverne skal lave en overenskomst, inden arbejderne begynder at arbejde for arbejdsgiveren.